Ja. Skal du ikke sige goddag? Jo, halløj. Hvad skal vi i dag? Vi skal spise den der fra helvede. Nej, jeg skal lige se. Ja, jeg skal lige se noget. Jeg skal lige se. Jeg kan ikke se, hvad der står der. Bare smage her. Ja, det skal bare komme i gang. Det er Hvad er det værste, der kan ske? Percy Spots Every Flavor Beans Også ørevoks. from Harry Potter. Ja, Hvad er det værste, der kan ske? skal jeg lige se. Der er... Skal jeg se, om jeg kan læse det her. Det er småt. Ja, derfor jeg ikke kunne læse det. Der er noget grønt æble, tror jeg. Ja. Og så er der noget marshmallow. Så er der noget rødent ål, tror jeg, der står. Og så er der noget pølse. Så er der noget citron. Så er der noget sæbe. Så er der Tutti Frutti. Så er der opkast og vandmelon. Oh no! Oh no! Oh, bloody hell, Harry! No, bloody hell, mom. Nej, jo. Jeg vil ikke have ørevoks. Jamen, altså... Er der ørevoks? Står der er. Det er ikke ud. Ja, der er en. Der er nogle par. Ja, kom nu. Så, Ja. hvad for en vælger du? Jeg tager den der. Hvorfor føler jeg det, at det er en ærte? Det er lige sikkert en pølse. Vil du først? Hvad smager den så? Jeg kan ikke engang smage det der. Skuffedus. Men var det en skuffedus? Jeg tror, min smager lidt af pølse. Eller, den smager ikke så godt. Ja, jeg tror min var skuffedus. Okay. Du må gerne smage den. Jeg synes, den smager lidt underligt. Så tror jeg vil smage en grøn. Ja. Hvad? Det er vist bare grøn æble, tror jeg. Ja. Hvad så? Det er cool. Så smager den her. Jeg tror, det er en citron. Hvad? Hvad? Og smager jord. Det smagte af jord. Men, mor? Ja. Men der står ikke sådan nogen på den anden side. Ja. Jeg tror... Nu prøver jeg en gul. Var det citron? Ja. Nej, ja. Nej. Det er en anden gul, så. Det er en anden gul, det der. Det var ikke en citron. Nej, det var sæbe. Du ved, hvad det her er. Ja, nu er din tur til at finde noget ulækkert, synes jeg.
Jeg tror, det der var en citron. Ej, det siger du. Nu smager bare sæbe. Jeg kan smage, hvad det der er. Tør man smage den her? Hvad var den der ærlig to? Okay. Mor? Jeg ved ikke, hvad det har. Mor? Det smager lidt af blomster. Jeg tror faktisk også, det er en blomster. Jeg tror, der står blomster. Men hvad står der på den der, jeg fik? Den der. Hvad for en? Hvad farve? Den der hudfarve en. Det ved jeg ikke, det står på et eller andet underligt sprog. Nå. Sukker. Et eller andet med sukker. Okay. Candyfloss måske? Sådan er det meget god. Tør du ikke smage den der? Nej. Heller ikke den der, altså. Hvad for en? Den der, det var sådan en mor, hun smagte. Det var den, der smagte et eller andet underligt, jeg spyttede ud. Hvad med de der? Jeg tror, de er de dårlige. Den der tror jeg er den der pølse. Ja. Tror du det? Kan du smage flere? Skal vi ikke bare prøve at tage en dårlig? Jo, hvad for en dårlig tager du? Jeg skal se, hvad for en pølse. Jeg tror, det er den der. Jeg tror, den her er pølsen. Kan du smage pølsen? Du er nødt til at bide i den. Der går hen i skærmen, så man kan se dit fjes. Kan du smage, om det er en pølse? Det var en lille smule stærk. En stærk pølse? Ja. Må du have en til vand. Så er der lige, vi skal lige sige farvel, inden du går. Så er der lige til Lukas' venner næste gang, du får nogen på besøg. Hvad? Nej, det må du ikke. Man må ikke have slik med i skole. Men du kan jo invitere nogen med hjem og spørge, om de tør lege Hogwarts. Mor, så blender vi dem i en skål. Ja, så, og så nu skal kan I høre. Mor, så skal du man... kan lige så godt sige det til Vitus og Milas. Og... Så skal man have bind for øjnene, og så skal man tage hinanden. Ja. Ja. Vi ser, hvis det er dig, Vitus, der skal hjem og smage pølse? Eller opkast? Eller ørevoks? Eller får du en vandmelon? Yummy. Kan du sige farvel?